Ja, hallo, det er så Nick Jensen og Anders Peder Lauritsen, der gerne vil vise, hvor gode vi er til at skyde straffespark. Hvor er det lækkert! Jeg prøver lige at tage et frisbold. Ui, det er fandme tæt på, Nick. Kom igen. Den skal bare sidde der denne her gang. Hvor er det lækkert. Det er fandme godt, det der Nick, mand. Men det var desværre lige midt i målet. Det var ikke så godt. Kom igen. Kom så. Ja. Og så bytter vi. Så bytter vi fandme. Så er det Nick. Han skal lige hente den anden bold. Prøv at se her. Jeg kan også godt sparke til en fodbold. Du kan selv se. Woohoo! Se, og han skyder. Yeah! Og vi har en bold her. Vi skyder bold ud. Hvad for en starter du med? Jeg starter med den her. Og det er så Anders. Lad os se. Så rigtigt. Ej, det er sørgeligt, det der. Den sad godt, den der. Den sad helt nede i krogen. Ej, det er sådan, det der. Det er rigtig sådan. Anders må hellere ud og hente. Nå, Anders er der. Anders løber. Rigtig godt mål. Anders har et sidste skud. Så der. Og efter der bytter vi. Så er det Nick igen. Og vi filmer om bag målet. Så ser det måske lidt bedre ud. Ej, den sad forrygende. Rigtig godt. Og vi bytter kameramand. Så er det Anders igen. Ja, hallo. Nu skal vi i gang igen. Ja. Og Nick, han starter. Næsten i krydset. Fandme godt, Nick. Tak skal du have. Vi lægger bare lige en bold ud til siden. Så har vi altid til at bytte bagefter. Nej. Kom igen. Lige midt i målet. Det var ikke særlig godt på sådan en måde. Sæt op i krydset. Nej, kom igen. Det er sgu i orden. Nej, kom igen. Flot saksespark. Vi må hellere løbe herned. Youssef Tutu! Youssef Tutu! Der var lige Josef. Ej! Det er rigtig uheldigt. Et skud. Tilbage. Jeg ser, man kan få den til at skrue. Lidt i mål. Ej. Så bytter vi kameramand igen. Jeg prøver lige en sidste gang. Okay. Så Anders får 6 skud. Nej! Hvor er det godt opfuldt. Så er det Nick. Anders skal lige binde nogle snapperne. Det er rigtig godt, det der, Anders. Så vi kan se Nike. Og Nike. Anders løber. Og så Anders bruger banden. Det er flot mål, det der. Flot mål. Så vi er hernede. Ej, det er uheldigt. Anders laver et bande. Nej. Det er uheldigt. Prøv at lade kameramanden få bolden. Han har en god spilling her. Anders, vær indover.
Anders har sit sidste skud. Det skal også bare blive forrygende. Han laver nogle gode driblinger. Forrygende. Han laver noget forrygende. Dribler helt tilbage. Nøj, og den rammer overlægger. Og dermed siger vi tak for i dag. I må have det godt. Hej.